Det er den tid på året igen. Den tid på året, hvor man indhenter alt den tid, man ikke har haft sammen med sin familie hele året. Sådan er det i hvert fald for mig. Jeg tror også, I har fanget, at jeg elsker at overraske folk, og elsker at gøre folk glade. Og det er også det, den her video den skal handle om. For at den her video den skal kunne lykkes, så må jeg hellere sige, at alle produkter, jeg ser i den her video, de er sponsoreret. Jeg har ikke fået penge for det, men de er sponsoreret af stederne. Næsten hvert år, der har jeg gået over budget på cirka de 1000 kroner, jeg giver til hver eneste person i julegave. Det, jeg synes, det er fedt at forkæle folk og gøre folk ekstra glade. Men jeg gik lige i tænkeboks og tænkte, hvordan kan jeg forkæle og gøre min familie og venner og kæreste ekstra glade, uden at skulle betale ekstra? Jeg fik så hurtigt ideen, at jeg kunne skrive til en masse sponsorer og se, hvor mange produkter jeg kunne skaffe på cirka 2-3 dage til dem alle sammen. Det gik mega, mega godt. Sponsorerne, de hoppede mega hurtigt på. De sendte faktisk også ting med til mig, så det er bare de ægte legender alle sammen. Så hvordan fik jeg det her til at lykkes? Det første, jeg gjorde, var at skrive til alle sponsorerne. Jeg har lige været i bad, og derfor der ligner jeg en våd hund. Jeg er lige begyndt på kostplan, og det, nu må vi se, hvordan det holder. Jeg har i hvert fald fået bumser i hele ansigtet, så noget må jeg jo gøre forkert. Eller jeg er personen, som godt kan lide at give. Hvis man var i fængsel, kunne du da godt lyde lidt forkert, hva'? Når man tæpper sæben, så bare den vej, det går. En vej. Den her numse, den er ens rettet. I må ikke tage fejl. Gadgets, det er fedt. Det er fedt, og det er fedt til alle. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal finde til Jul. Altså, når jeg spørger, hvad hun ønsker, så siger hun altid, at hun ønsker sig, min dealer er større i Merco, fordi det er perfekt til min bedstefælder. I følgende dag handlede det meget om at skrive frem og tilbage, vælge de produkter, man gerne vil have, lukke aftaler, få en masse afslag. Det tog 5 dage, hvor jeg bare sad og skrev frem og tilbage med en hel masse. Så kom vi til dagen, hvor på dagen der modtog jeg faktisk alle pakkerne, som var mega, mega heldigt. Jeg ville gerne have, det sådan var en julevibe, sådan en ekstra jul-agtig. Jeg havde inviteret hele familien herover. Mine bedsteforældre kunne desværre ikke komme. Vi skulle selvfølgelig have julemad. Vi er kommet alt for sent. Ja, mine forældre lige er her nu. Vi er først lige kommet ind ad døren med alle gaverne. Alt maden. Altså gaverne er slet ikke pakket ind. Jeg kan lige se, hvordan det ser ud. Men først skal jeg lige op og sige hej. Det er kæft, mand. Vi har travlt. Hej. Hej, Ali. Hej. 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 Hej, knej. Giv mig bare. Gå hen. Hvor dyrt det er. Der bare pakker. Overalt. I må ikke lige gå ind på mit værelse, så skal jeg til at åbne alle dem her, finde ud af, hvad der er i, og pakke det ind. Jeg skal lige se noget, griner. Det kommer til at give mening til. Men lad mig lige hjælpe mig med banderen. Vise noget, som jeg har fået. Hvad er iPhone 11 Pro? Hey, jeg har lige købt den. Hvad er det for en telefon, du har? 7 plusser. Det der, det kommer til at give mening til. Jeg har lige købt nyt panserglas til den i dag, for den kom som helt ny. Så der går. Ej, Martin står bare lige der, glor. Lige der. Så. Søskende, de prøver på at regne ud, hvad fanden der foregår, hvorfor jeg går og filmer hele tiden og sådan noget. De tror, jeg har fået en hund, og jeg har ikke andet prætter. Ikke lige nu i hvert fald. Det er faktisk lidt tørt, men jeg har nødt til at få hjælp til den her opgave, så Julle ved godt, hvad du får. Ja. Det var dårlig Julle, hun er til at pakke pakker ind. Prøv lige se dig selv. Det der, det er pænt. Og nu er det blevet tid til gaverne. Blåfugt. Ja. Bare bandt en masse ud. Det er bare så synd, at halvdelen af dem, som skulle have haft gaver, dem skal vi ud og aflevere i efterfølgende dage. Det her er min bedsteforælder, David. Det kommer vi også til at se i den her video. Men nu skal vi ud og overraske dem her. Jeg er i gang med at lave en video, som I nok har fanget. Og det handler om, at jeg gerne vil give jer ekstra gaver i år. Men uden at jeg selv bruger penge på det. Så jeg har skaffet sponsoreret ting til alle sammen. Næsten alle sammen. Der er flere af dem på værelset. Det er Madeleine. Og den er fra Coolstuff. Jeg højt til at høre, når du hører musik, så springer der vand. Ej, det er sgu da fedt. Ej, tak. Tak, Coolstuff. Ej, det er sgu da seje. Det er til dig, far. Hvor du skulle høre, jeg ringede til far. Og så sagde jeg filmer altså, når jeg kommer den her uge. Sådan, jeg skal ikke være med, folk de irriterer. Så siger jeg, lav en video, hvor jeg giver gaver. Synes du, jeg skal være med? Siger jeg. Det er for Coolstuff. Jeg har fundet en gave, som jeg synes, altså jeg har valgt den, ikke? Mm-hmm. Jeg synes, den klæder godt til dig. Yeah. Ice cubes of Sweden. Det er viskesten, eller ikke? Jo. Ja. Hvor den er fra Coolstuff. Ej, massage. Det er rygmassage. Wooo. Kan du tage den med? Lige hvor du vil. That's cool, Coolstuff. Er det ikke fedt? Ej, den er sej. Det er min. Den her til Steff. Fra Coolstuff. Ja. Jeg skal bare hjælpe. Du er verdens største puttefis. Og du kan aldrig få nok af at putte, men du har ikke nogen fyr lige nu. Er det sådan en boyfriend, der er vildt om dig? Prøv lige at se den body pillow, du får der. Ej. Er det ikke fedt? Jo. Ej. Det er ikke fedt. Vil du have den med? Ja, lad mig prøve. Ej, sådan skal vi jo have. Det er det for udværket. Jeg synes, det er fucking fedt. Ej, det er flot. Wow. Se. Det går. Det går. Det går. Det er min. Nej. Er det ikke den bedste dag i dit liv? Det er for Coolstuff. En kugledyne, som skulle hjælpe på angst, stress, bedre søvn. Kan du huske, vi snakker om at købe en gang til mig? Det her det er fra Hi-Fi Klubben. Det er vores gode venner. Ej, hvor er den flot. Den er ret lækker. Den er virkelig flot. Wow. Ja. Skal vi lige filme den? Den er ikke pakket ind, men den er fra mig til min mor. Så den har sponsoreret mig. Jo. Så sig lige tak til mig. Tak til mig.
Nej. Ej, hvor er den ikke flot? Den flot. Jo. Ej. Wow. Tusind tak. Ej, hvor er den flot? Ja. Ej, Så du kan på det rigtige lys i, men så tænker jeg også. Okay. Jeg er bare sådan en engel dimmer. Den har jeg som Madeleine. Den er mega tung. Skal jeg sidde nede på gulvet? Den er mega tung. Nej. Den kan jeg få den op. Ej, Alec! Det er en lommeregner. Nej. Fuck. Ej, hvor er den fed! Ej, hvad er det for en mobil? Det er min TS X Max. Ej, tak! Jeg har lige skiftet panserglas på den i dag, fordi jeg vidste, du skulle have den, og den står som ny. Ej, tak, Alec! Selv tak. Ej, det er jeg rigtig glad for. Ja, jeg er mega glad. Godnat. Godnat. Så lad os lige prøve den der massage dims. Ja, tak. Man kan se den køre. Hvordan er den? Det er jo egentlig vildt, sådan en lille dims, den kan være så stærk. Der er varme på nu. Den er sgu dejlig. Er den ikke det? Ja, den er vildt dejlig. Fedt. Er du glad på telefonen? Ja, jeg er mega glad. Jeg er i gang med at lave min emoji, eller hvad det hedder. Efter vi har haft den her begivenhed, og mit bedsteforældre ligesom ikke kunne komme til den, synes jeg, det var mega synd, så jeg ville over til dem og give dem gaverne, også i Randers. Så 2 dage efter, jeg kørte hele vejen til Randers, har afleveret gaverne til mine bedsteforældre, og det er så sådan her. Jeg har valgt meget sådan efter jeres personlighed, synes jeg selv. Det er spændende. Hvad skal vi starte med? Så er det sgu da noget twisted minded, hvis det er til mig. Der er i hvert fald noget twist over det. Det er for cool stuff, det her, ikke? Min bedstefar spiser rigtig meget cornflakes. Så jeg har skaffet dig sådan en cornflakes, og så kan du rulle dem ud. Okay. Cereal dispenser. Og der er også cornflakes i. Men spiser du ikke stadig cornflakes hver morgen? Jo, hver morgen. I over 50 år. Og nu har du sådan en til at skyde mod til dig. Den er fed. Den er jeg sgu glad for. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi kunne da blive irriterende, hvis nogen går hen og vil prøve den også. Jeg vil så røre din cornflakes. Ja. Jeg synes, den er fed. Skal der pindkode til? Nej. Noget til dig også. Altså, du er glad for tæppe. Mhm. Og du synes, det er træls, når det er koldt. Mhm. Jeg har skaffet dig et tæppe, som der er varme i. Nej. Electric blanket. Ej. Og den har 9 forskellige niveauer af varme. Ej, hvor dejligt. Så det varmer op sådan inde i tæppet, ikke? Det er helt smart. Jeg sidder tit sådan. Ja, du sidder fryset. Det er for cool stuff, de to her. Det er ligesom på hotellerne. Jeg ved ikke, hvor mange dage, men... Åh, 2 dage. 2 dage. Altså, så er det her til i morgen, nu skal jeg sådan fyldt op. Men det er jo et spørgsmål om bedstemor, så ikke, fordi hun spiser også noget inden. Det er rigtigt. Sådan. Ej, hvor er det genialt. Skidesmart. Nu kan jeg få den ned i boksen. Ej, det var lige slip. Det næste, det er noget, der afslører sig selv. Ja. Det er for noget, der hedder urværket. Der er et til hver. Flot. Wow. Mit, det er flottere end dit. Vi synes, jeg valgte den der, for jeg synes, der er sådan noget mere visdom over den. Tak. Ikke frem, fordi, men det er mere sådan stilren. Og min bedstefar er sådan meget klog, tror han. Og det er det vigtige. Altså, det vil jeg jo blive glad, hvis du vil sige det lidt tydeligere, lidt højere, og gerne tænde det i neon. Det er lige ham, ja. Og det er lige hende. Jamen tak, Alexander. Tak. Selv tak. Mange tak. Ej, hvor er det flot, man kunne se dit gør. Nej. Og så har jeg den allersidste ting, som er fra Imerco. Ja. Og I det eneste, der har fået fra Imerco, faktisk. Det synes jeg, det er et oplagt sted at gå hen, hvis man skal finde noget til sine bedsteforældre eller sine familieforældre. I ser, hvad det er. Nå, flot. Lige så her. Den her, og du kan se, hvordan det ser ud der. Så kan man putte den ned i den der gulding med blomster i midten, ikke? Den er flot. Ej. Flot. Ja. Ej. Jo, den her tror jeg faktisk, jeg har set i et blad. Ej, hvor er den flot. Ej, hvor er den skøn. Det er den. Ej. Igen. Ja. Sådan. Ej. Jeg synes, det er så vanvittigt, de her brands, de har været med til at give min familie, mine venner og min kæreste sådan nogle federe gaver. Jeg synes, det er vold nice. Jeg håber, I fik noget inspiration til jeres familiemedlemmer, hvis I ikke allerede har købt. Så er der link ned i beskrivelsen til alle de produkter, som jeg har fået til den her video. Jeg har skaffet nogle ting til David. David er ude at rejse, så surprise David, hvis du ser den her video. Jeg har skaffet ting til dig. Woo! Hans reaktion vil nok være sådan her. De to ting, jeg har valgt fra Quint til ham, er den her hoodie, som er voldsyg. Der er sådan en creme, og så er der sådan nogle røde detaljer på. Og faktisk det samme med den her. De er vold fede. Der er link til dem nede i beskrivelsen, og David får dem, når han kommer hjem. Jeg filmer det lige til min story, så jeg vil ind og filme min Instagram. Og så fik jeg den her til mig selv. Jeg synes, den er vold. Så fik jeg jo også pladespilleren fra Hi-Fi-klubben, som også virkelig, virkelig er lækker. Jeg har altid gerne vil have en pladespiller, så giver det mig bare en, der er så stileren. De er virkelig også. Altså, Hi-Fi-klubben har den sygeste service og de sygeste produkter. Og så cool stuff, de har også givet mig sådan en LED-cube og en dyne, som skulle give en mere tryghed, hvis man er meget presset angst eller sådan nogle ting. Det er også vold glad for, at den vejer 11 kilo og altså man føler sig bare tryg. Den er virkelig, virkelig lækker. Urværket har også givet mig et vanvittigt ur. Det ser mega cool ud. De er virkelig også nogle legender. Jeg håber, I fik noget inspiration til, hvad I skal give jeres familie i gave. Og ellers så har den her video kun været til for at glæde min familie. Glædelig jul. Vi ses meget snart. Tusind tak, fordi I så med den her video. Vi ses. Hej.